er det fucking nummer 2. Og her er det bare fuck penge, fordi vi er ude i junglen og hygge os. Vi skal have pengene. Åh! Okay. Nej, fuck det. Vi kører. Han er ikke skaden fra os. Åh, for helvede. Åh, gør vi. Fuck, der er krig. Lad os lave blomster imens. Lad os slå blomster. Ja, det giver os meget mening. Ah! Dyr, køb mig næsten ned! Fuck, det kommer med... BUM! Åh! Lol. Kom ind, det er dig, Hjel. Du gik ind foran mig. Nej, det er gode credits, det her. Fuck, vi får gode penge. Bullshit, BUM! Så, vi springer den. Fuck, Torge! Lortet springer, satme! Nej! Og mig Louis, eller jeg har været nede på ny fridge i dag, altså. Nu er jeg bare rigtig super lækker. Nu er jeg bare super lækker, jo. Ligesom Stalle. Så jeg sætter et Facebook-link, så satan. Godt tjene at joine vores Facebook-gruppe. Og ja. Den laver vi også et lille link til. Nede i the description, jo. Satan. Nej, han opdager noget. Det er jeg, der er. Han er så sej, ham der. Hvorfor plukker han blomster? Han er ved dig. Jeg redder ham. Åh, det var mig, der redder ham. Lol, det går rigtig stærkt. Kom bare med 1000 km i timen. Så er de bøsser nu. Så er de bøsser, venner. Ja. De vil kysse nu. Ja, de vil gerne sammen. Så. Ikke noget, man kan kysse hinanden, når man er hende af penge. Jo. Det er mig. Nej. Åh, vi har Mongol med os. Det er faktisk helt vildt. Hvorfor er Jaja Bings nu? Vi skal bruge ham på et eller andet måde til at komme der. Jamen, hvad hedder han? Han hedder Jobaruzi. Åh, du skal få min kæft, mand. Åh! Nej, du tror, du kan hoppe derfra. Der. Hey, du kan bruge det der, jeg tager penge ting ned på. Hvad? Hvorfor skal jeg klø mig selv i røven? Prøv lige at gå over til min kæden, så gør jeg det. Vent. Jamen, du gør bare sådan, jeg klø mig selv i røven. Det er da også godt. Ja, kom. Op i luften, op i luften. Årh! Media! Ej, okay, jeg tager penge til dig, sådan noget. Ej, det skulle da have været tykker. Jeg har fået hypnose, tror jeg faktisk. Hvad? Det er noget fejl, det er. Hvorfor faktisk det sådan noget hypnose lort? Det er fucking lækker. Au! Åh, jeg tager pengene. Prøv ikke over pengene her. Det var måske lidt for godt, den kom derind. Åh! Åh! Kan jeg ikke skyde den? Du skal op. Nice. Åh, tag med den. Nej! Åh, pis. Nå, sådan her. Nu kører den jo ned, den der. Ej! Det går bare da meget dårligt, det. Nu skal du op igen. Nej! Så okay, vent på mig. Ja, hvad er jeg, Khalmosul? Han hedder Jaja Bings, som jeg sagde. Hvor god er jeg lige? Se, vent lidt. Åh, penge. Jeg tager pengene, fordi jeg er sådan en mongol, der kan det der. Kom nu. Ja. Åh, ah. Lol! Sådan smadrer jeg dem nu så langt. Ja, jeg tager pengene. Jeg kom med for at sige Australia. Jeg tager pengene til sig af mongoliski. Spinaisen. Ja, okay. Jeg hader bare det her, fordi man dør. Fuck, der er mange penge i det der. Ja. Du vidste, at det kan kunne ende godt. For jeg tager pengene. Eller jeg tager pengene. Haha! Hop her ned der! Fik den i ansigtet. Nej, fanden skulle den ned. Shake it! Slå den dog! Det kan jeg jo ikke. Altså, penge sender en farlig mis. Ej, hey, der er et eller andet her. Der får mange penge. Hvad det? Jamen, det er, vi skal have ham, der kan krave. Vi møder en skægt, det er jo bare... Og der er den der... Selv. Jeg tager bolden. Ja, jeg skal have den der mænd. Prøv at tage bolden, fordi så tror jeg, at måske du kan hoppe højere eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Åh, oh, nej. Nå, det synes den ikke, jeg ved det. Nå, jeg kan ikke tage den! Klam. Ja. Vent. Tag bolden. Hvad skete der? Åh, oh, yeah! Hvad skete der? Jeg tror ikke, jeg kan hoppe højere på hele dig. Ej, det er derfor, jeg spurgte, hvad skete der? Jeg ved ikke, løber nok lidt hurtigere eller andet. Der, du kan hoppe derop. Derovre. Ja. Nå, ja. Hvad laver jeg? Ja, ja. Der er så penge.
Oj! Oj! Åh, nice, en indgang. Hey, hvorfor gik vi ikke ind et andet sted og se, hvad det var der? Åh, det skal vi også først. Kom. Hvorfor har du en lille mønt? Lol, du har fundet en lille mønt. Nice. Jeg giver 2. Det er blod. Hvorfor slår du mig? Undskyld. Begynder jeg at græde? Her er jeg til bings. Lille mønter, de er sikkert mega sjældne. Lille er, de er sjældne. Jeg kunne se 2 af dem. Der er en af dem. Ja, der, give 2.000. Der er vist en i hver map, tror jeg. Nej, de giver 10.000. Så er det, fordi jeg samler den op. Vent. Jeg samler den her. Pis. Oj. Så der. For helvede. Tag nu den anden mand, Toge. Jeg kan ikke huske, hvad jeg gør her. Okay, jeg skal bare lige huske, hvad jeg gør. Og så den der ovenpå. Fuck, God, man. Vi er gode til det, Lukas. Vi er ligesom røde. Vi ved bare, hvad vi vil. Wow. Det ved de fleste folk ikke, det er, hvad de vil. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg vil med mit liv lige nu. Ej, okay. Jeg sidder og spiller Lego Star Wars for helvede. Nej, så bliver Sepp beskudt. Hvad penge? Spas og ting, mand. Kom nu bare løbe mål. Jeg kan greb den der! Kom nu løbe mål, det gør jeg. Kom. Vi har ikke nok credits. Jo, vi har. Jeg har. Vi har ikke nok til at få støjen. Lad os løbe ud i vandet. Det går nok, vi tager den bare på den anden tidspunkt. Saps. Lol. Det er det, han kan. Okay. Vi er det er ret urealistisk, at de holder vejret så lang tid. De er jo ender. De er jo halvt ender, jo, mand. Jamen, det er menneskerne jo ikke. Han er altså lækker, han er slim, mand. Ja, han er lidt lækker. Det var så... lidt mærkeligt. Fight. Det var sådan, der var nu niveau. Så var det level 2. Så er det level 3, vi skal til. Så er det level 3. Fuck, der er mange, mand! Det er jo hele sækken, for helvede. Det er jo alle sammen, næsten. Ja, så er det jeg samlede der pengene. Mm. Nej, jeg sparer vi bare helt op indtil slutning. Ja. Yeah. Så har vi videre med, hvor mange penge vi har. Så vi siger tak for, denne her lille, det her lille level nummer 2. Og så ses vi nummer 3.